Kan du huske, da det kom? De kom alle frem fra mørket. De havde bare ventet på dagen. Der er ikke noget, der er retfærdigt eller uretfærdigt mere. Der er krig. Vi finder dem, vi vil gå efter, og så går vi efter dem. Forræder. Alt tyder på flere aktioner, mere gengæld og flere henrettelser. Jeg er nødt til at vide, hvor du kender mit navn fra. Nogen har vel til at love sig. Vi er i gang med en meget stor dansk militærindsats. Og hverken vi eller for den sags skyld, England er interesseret i den indsats ødelæggelse til fælde de civile modstandsgrupper. Jeg vil ikke til Sverige. Det bliver jeg nødt til. Nej. Jeg kan ikke besøge jer her, jeg kan besøge jer i Sverige. Jeg elsker dig. Jeg glemte, at der ikke er mennesker, vi skyder. Den er sidst. Men hvorfor slår I ham? Hvad skal man ellers gøre? Hvad står du der? Ned på jorden, der så! Lige om lidt, så hopper jeg over det her blanke værk, og så løber du. Vi ses, Ben. Ind i rækken dernede! Den bliver anderledes. Alt er godt. Det er som regel venner, der stikker venner. Jeg prøver bare at klare mig igennem, det du vil få til at forstå.